Tommy, så når den kommer frem, så stander vi bare. Med den. Der stander vi. Og det er bedre ytter nu. Absolut bedre sårbytter. Bare efter en slipning, så er det tilbage, hvor det skal være. Vi kører du. Hvor mange ampere? Behøver ikke gå. Det kan gå op til 30. 30 kan vi køre, men det går bra det her, så bliver det fine snit. Og de her hjemsjukker, det er det, som er fantastisk. Og det er bedre ytter nu. Absolut bedre sårbytter. Bare efter en slipning, så er det tilbage, hvor det skal være.